Hej YouTuber, og velkommen til min kanal. I dag så skal jeg spille lidt Ticket sammen med en venner, men jeg ved ikke lige hvor han er gået hen. Han er ikke der. Hvor fanden er han henne? Nå, der er han. Ja, og undskyld for alle de her defons her, fordi vi har død nogle par gange, så... Fuck, jeg var bange, mand. Ja, jeg er også mange. Nå, vi skal komme i gang med at hugge noget træ, jo. Jeps. Hvis du kan, skaffer jeg med. Ja. Bare lige lave en stentools til mig. Ja, men jeg hugger lige noget Fuck, træ. jeg er jo zombie, mand. Hvad? Jeg er jo zombie allerede. Der må være en grotte. Prøv lige at vende, jeg skal tjekke noget. Okay, godt. Og ja, det her det er bare sådan en lille display vi skal lave, hvor vi laver alt muligt, så... Ja. Jeps. Og jeg siger bare, at vi er ikke så gode til Take It. Ej. I hvert fald ikke lige nu i hvert fald. Jeg tænkte på, skal vi ikke bo op på den her vulkan her? På vulkanen? Hvordan fuck vil du bygge et hus deroppe? Hvordan skal det se ud? Det ved jeg ikke. Nej, netop. Vi kan bare bygge så et lille midlertidigt hus op. Ja. Yeah. Hakker du lige noget sten, så kan jeg lige tage en hel masse træ. Jeg fik et lille likes packs der, kunne se. Og der kæft med, jeg kører så med mange FPS, som jeg gør, når jeg filmer og i Minecraft. Er det godt eller dårligt? Det er godt, for der kører jeg altid på dem omkring 60, 68, 70 deromkring. Jeg kører på 120 fps. Ja, men jeg filmer. Ja, okay, slap af, mand. Når jeg ikke filmer, så kører jeg på 120 nogle gange. Lol, der røg mit net. Faktisk tror jeg, det var hans net, der røg. Hvad skete der? Jeg ved hvem ikke. Lol, nettet røg. Undskyld YouTube, nettet det røg lige fra min ven af. Upsi. For det kan ikke være for mig, for jeg sidder lige ved siden af min router, så... Så nej, det kan ikke være mig. Jeg har fundet noget kul, som jeg lige hugger her. Noget kul. Jamen, har du sten? Mm. Jeg har 60 stykker wood. Jeg har 26. Jeg lavede et træhus, men det er lidt dumt med noget lava og sådan noget. Nå, men vi dækker Du bare får lov til at designe det den her gang. Ja, vi fjerner bare Jeg har et crafting table her. Nå, det har du fandme også lavet. Ja. Men hallo, vi skal bruge masser jo, så det er ikke nok med et. Jeg har smidt mit ud, så... Nej. Hvad var det, jeg ville lave? Nå jo. Det er sgu en god skraldespand, der har lavet her. Det er en god skraldespand. Ja, alright. Hold kæft, jeg er dårlig til at sætte chest, mand. Er du godt til det? Au. Kan du også lave nogle stentools til mig? Kan man gå ud og skaffe en masse mad? Og i dag så vil jeg ned og få kebab. Sindssygt det er dejligt. Smagte det godt? Ja. Her. Så der... lækkert. Kan den ene være? Ja, sgu da. Nå, sgu da. Går du så i gang med mine? Skal jeg lige skaffe noget mad hurtigt? Ja, jeg er også i gang med mine. Jeg har taget dit crafting table op. Det gad jeg sgu ikke. Hvad fanden hvor mange kører? Ja, så mange er det heller ikke. Der er en stykker. Jeg har fundet noget jern og noget kobber.
Og ja, Yusuf, det her, det er min egen server, vi sidder og spiller på egen private server. Mhm. Jeps. Så... En god server. Jeps. Uden læk. Ja. Så der var inde på de andre. Hvad? Så der var inde på de andre server, vi var inde og spille på. Nå ja, på alle de andre server, vi spillede på, der var fandme meget lag på den. Alle de andre, vi skulle måske have optaget på. Men der var for meget lag på. Fuck, jeg er også bare lidt hunker, mand. Det var da helt vildt. Jeg har 8 stykker jern. Okay. Ja. Og slap af, mand. Puste lige helt vildt hårdt i en mine. Undskyld. Vi skal måske også beholde nogle af kørende, for at vi kan lave en kofarm på et tidspunkt. Ja. Så Det er en automatisk tror jeg nemlig, man kan. Du må nemlig ikke nakke alle svinene. Der er ikke nogen svin, der kun kører. Mhm. Nå, på den måde. Det er et... Hvad fanden er det, det hedder? Du må ikke bande. Upsi. Jeg har ikke mere svær. Okay, jeg er en halv hunker. Grineren. 47 bøf. Au, jeg begynder at miste liv. Kan man dø? Det ved jeg ikke. Er det? Håber jeg ikke. Så er pænt fuck, når han sner det. Ej, hvor pænt. Kan du lave en ovn, så kan jeg lige TP til. Jeg har lavet nogen. Ja, en til mad i. Nødstilfælde. Hvad fanden? For helvede, mand! Hvad fanden er det der? Det er en boomerang. The fuck er det for noget mærkeligt noget, mand? Det er til at skade mos med. What the fuck? Er det noget træ, eller hvad? Ja, her. Hvordan bruger man den? What the fuck? Du holder den Når man ind skal der. holde inde. Og så... Oh shit. Kommer man til... for helvede, jeg har et halvt hjert. Der er mad herinde. Au. Man mister fucking 3 liv af det, mand. Jeg skal bare bøf. Er du klar? Jeg har et halvt hjert. Jeg siger det bare. Stadig det halvt hjert. Men jeg kunne bare høre det der snide mig. Sådan der. Nu er jeg i gang med på hunker. Håber jeg. Shit. Ej, chest. Vi skal ikke smelte alt hjernet med det samme. Pas på, jeg dør med det. Hvis du gør det. Jeg har halvanden hjert. 2 hjerter nu. Ja, jeg prøver så stille. Det var ikke mere, jeg skulle ramme dig. Der røg hans... Der kaldte hans mor på ham, kunne jeg høre. Hun råbte, Nikolaj. Han har sikkert lavet ballade. Nej, jeg har sgu da ikke. Det kan jeg aldrig finde på. Hvorfor råbte hun så på dig? Hvad? Jeg skulle spise. Spise, hold da kæft, mand. Nå, Ja. så bliver vi nødt til at sige tak for at I så med i den her afsnit, så jeg håber I vil se med i de andre afsnit der ligger ud, så ses YouTube. Hej hej.